Astronomisk beskrivelse af døgnets og årstidernes variation. Når det er efterår, bliver dagene kortere. Den korteste dag på året er den 21. december. Denne dag kalder vi for vintersolhverv. Det er, når den nordlige halvkugle er vendt så længst som muligt væk fra solen. Den længste dag på året er så den modsatte, det er den 21. juni, og grunden til, at den er kortere, er, at jorden er på den anden side af ellipsen, som er den som er den runde jorden har om solen. De forskellige jævndøgn. Der er 2 jævndøgn på året, forårs- og efterårsjævndøgn. Det betyder, at dagene og nætterne er lige lange. Når jorden har roteret rundt om sin egen akse, er der gået 24 timer. Når den roterer rundt om solen, er der gået 1 år, og den bane, den kører rundt i, hedder en ellipseformet bane. Jordaksen har en fast retning i rummet, men den hælder 23,4 grader, når den kører rundt om sin egen akse. Dagens længde på forskellige årstider. Hvis man kigger på figuren, viser jordens stilling i forhold til solen, når det er vinter på den nordlige halvkugle. Når Danmark befinder sig i punktet A, ser vi solen stå op. I punktet B er det middag, og i punktet C går solen ned. Hvis man sammenligner Cape Town, som ligger på samme længdegrad, kan man se, at solen står tidligere op som punktet D, og den går senere ned som er punktet F. Det vil sige, at dagen altså er længere i Cape Town end i Danmark. Vi kan samtidig også se, at solen ved middagstid står lodret over Cape Town. Forklaring på, hvorfor det er varmere om sommeren og koldere om vinteren. Om sommeren, når solen står højt på himlen, rammer den samme mængde stråling et mindre areal og varmer derfor mere. Når solen om vinteren står lavt på himlen, rammer en større mængde stråling på et stort areal, og den varmer derfor ikke så meget. Polarcirkel, midnatssol og polarnat. Hvis en person f.eks. står nord på den breddecirkel gennem A, vil man finde ud af, at det er lyst hele døgnet. Denne breddecirkel kalder man polarcirklen. Hvis man bor nord for polarcirklen, vil solen aldrig gå ned, og der vil derfor være lyst hele døgnet. Hvis man rejser tilstrækkeligt langt nok mod nord, kan man opleve midnatssolen. Det kan man opleve ved midnatssol er, at solen slet ikke går ned, og det er lyst i 24 timer. Om vinteren kan man opleve polarnatten, hvor solen bliver ved med at befinde sig under horisonten, så det er nat hele døgnet. I Danmark ser vi, at solen dagligt bevæger sig fra syd mod vest på den sydlige himmel. Ved middagstid er solen på sit højeste punkt i banen, og den begynder langsomt at gå ned igen. Hvis man rejser sydpå, kan man se, at solen står højere på himlen. Hvis man for eksempel befinder sig i Egypten ved middagstid, står solen lodret over hovedet på en. Dette kalder man den nordlige vendekreds eller Krebsens vendekreds. Lavet af Clara Louise, Natasha og Anne.